Hej og velkommen her på Wicked Mantis kanalen. Husk at like og abonnere min kanal, for her i Pokémon verden sker der mange ting i den her kanal. Og I ved godt hvad jeg skal i gang med. Vi skal i gang med fortsættelsen af Pokémon rød og blå version fra Game Boy. Og kan også sige Game Boy Color. Og ja, jeg har fået en lille ting jeg har købt. Eller hentet i en pakke. Og den er ikke tom. Der er kaffe i. Og en stor kæmpe shout out til GameStop. Ja, hvis der er nogle GameStop medarbejdere er der. Så stor shout out til Kolding der. De er god service. Lidt bøvlig at drikke i. Men dejligt nok. Og vi skal i gang med at spille Pokémon og fortsætte. Så lad os ikke spille tiden, og lad os komme i gang. Så er vi tilbage igen. Og sidst hvor vi slap, det var faktisk, hvor vi skulle igennem grotten og møde Team Rocket. Men vi klarede den, og vi fik også en fossil med til. Så det har været rigtig fantastisk. Og nu skal vi videre i vores eventyr. Og vi besejrede også rød sidst. Og det var lidt hårdt, men vi klarede den. Så lad os komme med i gang. Episode 6. En kamp til streg. Vi går lige ned og healer lidt, fordi vi har ikke så meget liv her. Og det vi skal vist i dag, det ved jeg faktisk ikke hvor langt vi når i dag, men til Geodude nummer 12. Rattata. Jeg ved det ikke. Hvad er bedst? For jeg har det med, jeg kan godt lide at udvikle mine Pokémoner. Men jeg ved i hvert fald, at Geodude bliver til Growler. Og Growler bliver til ja, den der store bold der. Men det kan man kun få, hvis man trader. Så jeg kan ikke få den. Så vores trin, hvor vi skal møde en hel masse. Så der står her, det her er en nugget bro. Besejrer 5 trænere og vind en fabelagtig pris. Tror du hvad du har for at tage os? Eller tror du hvad du har der skal til? Det må vi se. Ach. Det var ingenting ham der. Megapon! Ah, du var så. Haha. Tackle. Kom så. Kill dude. Fuck. Mega Punch! Sådan. Hvis vi mødte en vand-Pokémon, så havde vi nok et lille problem. Ej, det er jo ingenting det der, men... Ah, det er ikke så godt det her. Så ud til, at vi lige skal ændre vores taktik her. Sker der? Åh, nu er det stak mig. Kom så. Åh, nu skete der noget.
Ej, hold op med det der. Giv det ud. Det kan da ikke passe det her. Kom nu. Godt. Yes. Level 13. Jeg skal lige se noget her. Blå, hvor mange ting har jeg? Hello. Nå. Jeg er nummer 2. Nå, det her bliver seriøst. Okay. Jeg skal imod Las. Eller alle hedder Las. Ej, kom nu. Kom så, nej. Kom nu. Og så giver du det. Nej. Ej, hold op. Ej. Hold da tage. Det er nok ikke godt. Hej, hvor fang. Ran. Quick attack. God. Hyper Fang. Nej, der er nu værre. God. Quick attack. Ha! Hvordan kan jeg tabe? Nå, Så. Her er nummer 3. Det vil ikke blive nemt. Det ville ikke være nemt. Pæn Rattata. Jeg selvfølgelig ville bruge det angreb. Hvad sker der? Kom nu. Kom så, give det ud. Tak. Igen. Vi skal have dig til at blive stærk, Jodud. Godt. Ja, det er godt. Jeg skal ikke bruge musen. Eller Rattata, fordi en slange og en mus er ikke godt sammen. Så. Godt. Kom nu. Nej. Ej, jeg kan huske, man kommer aldrig af væk fra det her.
Det er ikke så godt det her. Man kommer aldrig væk fra det her. Godt, giv det ud. Super. Quick attack. Godt. Og du skal lige låne noget liv. Det bliver aldrig nok for dig. Hej, hvor fang. Sådan. Åh, jeg var trampet flad. Jeg er nummer 4. Bliver du træt? Nej, ikke nu. Hold op. Så er der ret til. Det er ikke det bedste fald alligevel. Quick attack. Quick attack. Yes. August. Det er fedt, jeg får nogle gange lov til at få 1000. Igen nu. Bubble. Var det ikke? Nej. Nå. Vandpistol. Ej, nu holder det her. Fight. Kom så. Ej, hold da op. Ikke mere. Du har sparet så meget energi, og så giver du ikke så meget. Ej, det er ikke fair det her. Men fik den alligevel. Hun siger, jeg tabte også. Jeg tror vi inden at skal vi hele igen. Sådan.
Jeg har det altså med, jeg vil udvikle og gøre min Pokémon lige stærke alle sammen. Det er nok, så jeg vil faktisk switch. Ja. Så at når jeg skal op imod nogle Pokémon gym og Elite 4, jeg tror det hedder, at de er Elite 4, jeg kan ikke huske det, så skal man i hvert fald have nogle gode Pokémon'er. Så okay, jeg er nummer 5. Jeg tramper på dig. Du kan prøve. En junior træner. Okay. En monkey. Så gør jeg sådan her, og så tager jeg water, fordi jeg kan se, at jeg er ikke stærk nok. Det bliver slået ned 0,5. Og vi bruger boble. Nå, to slag, det er ikke færdigt der. Nå, nu fik jeg også to slag. Tackle. Union Train siger, wow, for meget. Ja, ja. Så, den sidste. Congratulations, eller tillykke, du har slået de 5 udfordrere trænere. Du har lige vundet den fabelagtige pris. Jeg fik ikke nok et år, den kan jeg tjene rigtig mange penge på. Men forresten, vil du ikke lige join Team Rocket. Vi er en gruppe, der er indikeret af ondskab og bruger Pokémoner. Vi bruger Pokémon og stjæle Pokémoner, kan man også sige. Vil du join? Vil du deltage? Nej, det vil jeg ikke. Er du sikker? Ja, det har jeg ikke lyst til. Kom og kom så. Deltag os. Nej, det vil jeg ikke. Jeg siger til dig, at du skal deltage. Nej, nej. Okay, du har behov for bevis, overbevisning. Jeg laver et offer, som du ikke kan afslå. Okay. Og så selvfølgelig Team Rocket. Så tager vi Rattata. Tror godt Rattata kan. Nej, hvad laver jeg? En slange og en. Okay, vi krydser fingre. Quick attack. Fordi slanger spiser jo mus og rotter og så mange andre ting. Men indtil videre går det jo godt. Godt, super. Rigtig godt. Igen. Jamen, så tager vi Metapod. Og så skifter vi tilbage til Rattata. For så har Metapod fået en del af experience point, bare for at komme og gå. Quick attack. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at sige quick attack. Jeg føler lidt nogle gange, jeg er med i spillet. Og så. Hyperfang. Nej, ja. Yes. Er det ikke nu, at det rette til at udvikle sig? Ah, du er alt for god. Tak skal du have. Din styrke og din vilje
hjælper, kan blive det toppeste leder i Team Rocket. Ja, men det vil jeg ikke. Nå. Jeg er lige kommet ud fra Månebjerget. Men jeg er klar. Klar til at kæmpe. Okay. En hiker vil kæmpe. Åh, nej. Der skal jeg bruge water. Bubble. Det var ikke meget. Nej, stop nu. Stop! Vandpil. Så. Yes. Giv du ud. Ja, vi changer bare. Til Metapod. Hej. Og farvel. Og da, det er en vandpokémon mod sten. Det er ikke så godt, vel? Super effektiv. Bare på et slag. Sådan. Godt. Du har arbejdet hårdt. Ja, det har jeg. Hvad? Metapod udvikler. Diddle diddle diddle.